Spring! Dygtig! Her er Moster. Hun er til agility med sin ejer, Lisbeth Hansen. Spring! Her får både hund og ejer rørt sig. Vi går til agility, fordi det er sundt, det er sjovt, både for hund og menneske, og vi møder en masse dejlige, både hunde og andre mennesker. Det er egentlig ligesom en stor familie. Ja, det er jo godt. Kom så det. Jeg ser. Se. Dygtig. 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 Ja. Og så dygtig, Moster. I hundesporten agility skal hunden klare forskellige forhindringer. Det styrker samarbejdet mellem hund og ejer, og hunden bliver nemmere at opdrage. Så, Moster. Så skal vi have pause. Ja. Måske skulle Moster have haft en længere pause. Nej, vi kan godt opgive. Moster! Dygtig! Kom her! Moster, her! Træningen er egentlig gået ret godt. Hun var lidt ukoncentreret, men det er jo jagthund i hende, så næsen den er jo næse i græsset det meste af tiden. Kom du ind til Mutti. Sådan. Det var dygtigt. Det var godt. Skal du hjem og have aftensmad, ikke også?